hit him up, that's a scenario. Tupac, I get around like a merry-go rooftop. I am... Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag. Diablo. Hvis man er ung i Svendborg Kommune og interesseret i for eksempel sport eller science, ja, så kan man faktisk få en skoledag, der centrerer sig omkring det. Hvis man er interesseret i verden og har udsyn mod resten af kloden, ja, så bliver det fra august næste år også muligt på Rantzaus Minde Skole, der altså får en linje, der hedder Verdenslinjen. Og til at fortælle om den har jeg nu Troels Sekel, der er skoleleder på Rantzaus Minde Skole. Godmorgen og velkommen til. Tak. Og så også en af politikerne, der har været bag og for det her igennem. Det er dig, Henrik Nielsen, udvalgsformand for Børn- og Ungeudvalget og fra De Konservative. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Tak. Jeg tænkte på, Troels, kan du ikke bare starte med at fortælle, fordi verdenslinjen, det kan jo dække over rigtig mange ting. Hvad er jeres take på verdenslinjen? Jamen, vi er jo, kan man sige, et kommunalt tilbud fra 7., 8. og 9. klasse, starter august 2020. Og det er en linje, kan man sige, hvor indholdet og fokus, det bliver på omkring noget fremmedsprog, og så bliver det omkring kulturforståelse og globalt udsyn, og det at kigge ud i verden i forhold til de udfordringer og problematikker, vi kan se der. Når man hører om mange unge, lige præcis i 7. og 9. klasse segmentet, så er klima jo noget, der spiller en ekstremt stor rolle. Det kan vel også godt komme ind under verdenslinjen? Det er helt oplagt, at det bliver et af de temaer, man skal fordybe sig i. Så det bliver sådan, kan man sige, problemorienteret med udgangspunkt i nogle af de store spørgsmål. Og der er jo rigtig meget medvind, kan man sige, og fokus med rette på de problematikker. Så det kommer til at fylde, det er der ingen tvivl om. En af de ting, der bliver ret anderledes ved den her skoledag på verdenslinjen, det er, at det ikke er hugget op i matematik og dansk timer osv., men det bliver sådan mere temadage, ikke? Vi har prøvet at tilrettelægge det sådan, at vi har i hvert fald her op imod 3 dage, kan man sige, hvor vi har suspenderet skemaet, og hvor det er linjelærerne, der har, kan man sige, undervisningen, sådan at man kan sådan definere, kan man sige, strukturen efter, hvad indholdet skal være. Så indholdet bestemmer, og så laver vi en struktur ud fra det. Og så er der ikke så mange steder i verden, de taler dansk, så engelsk bliver også en vigtig del af det. Ja, vi tænker, at engelsk skal være et brugssprog i fagene, i hvert fald op imod halvdelen af tiden, de har sådan en 12-14 lektioner om ugen, taler man engelsk i undervisningen. Nu har I jo begge to med unge mennesker at gøre, altså også i det daglige. Er det også det her med i dag, jamen det er nemmere at engagere folk, hvis det er noget, der giver mening, og man ser det i en kontekst, og man ikke bare lærer en ligning for ligningens skyld, man kan se, den kan bruges til at finde ud af, hvor stor parabolen skal være på taget eller sådan noget? Jamen helt klart, altså det tror jeg sådan set altid, det har været sådan, men man er bare blevet bedre til at sætte fokus på, jamen den læring, der skal være, det skal man kunne se en mening med, og det skal synliggøres, at jamen det her har værdi, fordi det kan du bruge i de her sammenhænge. Udover det selvfølgelig kommer eleverne, der starter her til næste år til august til gode, så ved jeg også, det er en del af jeres strategi, der med at finde nye måder at få det mest ud af eleverne på, ikke? Jo, det er helt klart. Altså, jeg er jo meget begejstret for den her verdenslinje, som supplerer vores sportsklasser og vores science-linje, fordi man netop arbejder med nogle andre læringsformer, læringsmetoder, og det spiller rigtig godt ind i det fokus, vi har på mangfoldige læringsmiljøer. Altså, vi skal simpelthen hele tiden udvikle vores folkeskole, så vi kan møde eleverne med de behov, de har, og det spiller det her rigtig godt ind i. Så jeg er ikke i tvivl om, at de erfaringer, man vil gøre sig her og på science-linjen, jamen dem vil vi kunne få nytte og gavn af i hele vores folkeskole. Og lidt mere om, hvad verdenslinjen kommer til at indeholde, skal vi tale om lidt, og så også, hvorfor politikerne har valgt at allokere ressourcer til at lave det her projekt. Men inden vi når så langt, er vi her i selskab med god musik fra Tones & I. Nu er klokken blevet 8:10. Den her hedder Dance Monkey. Her til morgen har jeg besøg i studiet af Henrik Nielsen, der er udvalgsformand for Børn- og Ungeudvalget i Svendborg Kommune, og Troels Sekel, der er skoleleder på Rantzaus Minde Skole. Og Henrik, nu sagde jeg sådan lige før det her med, at I politikere har valgt at prioritere det, man kan sige. Det er jo også sådan helt grundlæggende, men du fortæller mig, at faktisk er det noget, der kommer fra skolerne selv. Altså det kommer nedefra, det er dit lærerkollege, som har sagt, vi kan se, der sker noget, når vi tager udgangspunkt i det, der interesserer og motiverer eleverne. Jamen det er en, kan man sige, en lærer synes, det er en fed mulighed for at designe, kan man sige, en linje, som forhåbentlig kan gøre, at vi får en masse motiverede elever lige præcis for det tema her. Og det er der noget fedt, som lærer kunne få lov til at møde eleverne med glæde og begejstring. Og det er jo vores udfordring i det hele taget, at skabe den glæde, begejstring og motivation hos eleverne. Og det her, det er en fin måde at gøre det på, tror vi. Men er det også noget med, Henrik, at man har sådan en del succes efterhånden, altså nogle af projekter, der er masser af gode ting, science-linje, sportslinje osv., at man tør lidt mere, nu man ser det, men når man giver en ekstra skalle, så får man faktisk noget ud af det?
Jamen, ingen tvivl om det. Altså, vi er jo meget begejstrede i børne- og ungeudvalget, fordi vi jo også skal give tilbud til alle vores elever i folkeskolen, ikke? Og dem, der lige har den her interesse, og dermed får den ekstra motivation til at arbejde med det her. Også fordi det jo er nye måder at arbejde på osv., jamen det vil bare løfte ikke bare den klasse, men hele vores skolevæsen. Det er jeg simpelthen ikke i tvivl om. Men hvordan så, fordi jeg tænker, altså det, altså når man skal lave sådan en ny uddannelseslinje, som det faktisk er, ikke? Altså, som er der jo rigtig mange ønsker, og tit så er det jo også valget med at vælge noget fra. Mm. Hvad er det for en proces, I skal i gang med nu? Jamen, vores udgangspunkt er jo, at vi har nogle læringsmål, som vores elever også, kan man sige, i verdenslinjen skal nå. Så det ligger ligesom fast. Altså, vi taler rigtig meget omkring, hvordan kan vi tilrettelægge en undervisning, der gør, at de når de mål her. Og der har vi sådan tilladt sig at sige, at vi bryder med den almindelige struktur, og vi byder også, bryder med, kan man sige, sådan en pensumtænkning ind i, at der er en vis materiale, man skal nå. Vi er optaget af læringsmål, og så det ved at flytte ud i en praksisnær kontekst, så tror vi på, at så kan vi nå dem på en anden måde. Det skaber mere glæde og begejstring hos eleverne. Der bliver noget studietur, der bliver noget udveksling, og så er det ideen, at I skal lave en masse samarbejde med også lokale organisationer og virksomheder, ikke? Jo, altså vi er i gang med at lave aftaler for nuværende, og lige nu har vi lavet med to af vores sådan, lokale gymnasier, HHX, og med STU har vi lavet aftaler nu, og det er ikke slut med det, men det er ungdomsuddannelser, og så lokale virksomheder vil vi gerne binde op med os og kunne lave noget, et blik på, hvordan er det at have en virksomhed, som har en afdeling uddannet og bo i udlandet og skabe virksomhed i udlandet. Det er en del af det her også. Og som du selv siger, samarbejde med andre uddannelsesinstitutioner, fordi altså skolegangen slutter ikke ved 9. klasse, så det er selvfølgelig også videre, at der er en connection videre. Hvis du har fået blod på tanden og tænker, sådan en verdenslinje, det lige, jeg har gået og drømt om, så kan du lige om lidt høre, hvordan du faktisk har mulighed for måske at komme med på holdet. Inden der er der mere den gode morgenmusik her i selskab med Harry Styles. Her til morgen, der handler det om den kommende verdenslinje. Det er Svendborg Kommune, skal man sige, tredje temalinje. Der er sportslinjen, og så er der science-linjen, og så nu er altså også verdenslinjen. Den starter til august næste år. Men allerede her i januar er der informationsmøde, og februar er der så ansøgningsfrist. Jeg besøger her i studiet af skoleleder på Rantzaus Mindeskole, hvor linjen kommer til sådan rent fysisk at høre til. Det er Troels Segel, og så Henrik Nielsen, udvalgsformand for børn- og ungeudvalget. Og Henrik, da musikken kørte her, der sagde du, det er vigtigt at påpege det her med, at altså, det er jo ikke en linje for folk i Rantzaus Mindeområde, det er for hele kommunen. Og så fortalte du, at I har faktisk været ret glade for at se, at science-linjen på Tåsingeskolen har fået søgning fra hele kommunen. Ja, altså det er klart, at når man står der og skal afslutte 6. klasse, og så skal vurdere, jamen skal jeg skifte skole, skal jeg begynde at transportere mig længere, jamen det er jeg ret imponeret over, de her unge mennesker. Der var stor søgning til science-linjen, 42 elever i forhold til de 28, der var plads til i klassen. Og de kommer faktisk fra næsten alle skoledistrikter. Jeg tror, Vestermarkskolen er vist ikke repræsenteret, men ellers så er man altså parat til at transportere sig fra Stenstrup til Tåsinge for at være en del af det. Og det håber vi selvfølgelig også, at verdenslinjen vil opleve den samme interesse, og at de her unge mennesker er parat til at blive en del af det, og tage med, at de så skal flytte sig for netop at være en del af det. Troels, jeg tror, der er en del af lytter med, der tænker, det her, det er lige mig. Hvad gør man så nu videre for at komme med på toget? Jamen, vi er jo gået i luften med, kan man sige, sådan noget koordinering omkring kommunikation omkring de tre linjer, og kan man sige, hos os, det findes på vores hjemmeside, der har vi sådan en særlig del af vores hjemmeside, hvor man kan læse noget mere omkring, hvordan det kommer til at foregå i praksis, når vi starter op til august. Og ellers så har vi et informationsmøde i januar, hvor vi har den 15. januar, og så har sportsklasse og science-linje 14. og 16. Og så er der tilmelding 5. februar, og er der flere, end der er pladser, der er plads til 28, så kører vi en runde, hvor vi har samtale med de elever, der har søgt om det, og finde ud af, hvem vi tænker, der passer bedst til det. Og for lige at slå det helt på plads, det her, det er, kan man sige, normal folkeskole, det er en helt normal folkeskole, det er bare en speciel linje, I har lavet, som holder til huse på Rantzaus Mindeskole. Lige præcis, ja. Jeg vil gerne lige sige tusind tak, fordi I kommer til at fortælle om det, og så håber I har lyst til at komme i gang og fortælle om, hvordan det så er gået med at sparke det i gang. Meget gerne. Tak for besøget. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.